Jeg synes, bordtennis er den helt ideelle sportsgren. Det bliver aldrig kedeligt. Hver eneste dag så er der noget nyt at træne på. PL for mig betyder rigtig meget. Jeg var selv med i Rio i 2016. Man kan mærke, at der er nogle helt specielle værdier til PL og også til OL, formoder jeg. Den her respekt, der er mellem, når de bedste af de bedste møder hinanden fra alle dele af verden og fra alle forskellige sportsgrene. Hvis jeg skulle ønske noget for fremtidige OL og PL, så skulle det være, at der kom endnu mere fokus på de her små sportsgrene, som for eksempel bordtennis, sådan så at endnu flere hjemme i stuerne fik lyst til at prøve kræfter med de her lidt skæve sportsgrene.